Over mig lige. Det er ikke engang sjovt, det der. Synes I, der er meget? Hej, og velkommen til den her video. I dag er vi med gutterne! Hey, gutterne! I tog rigtig godt imod den sidste video, hvor at vi spiste cheeseburger. Benny, jeg slår dig ihjel, hvis den video ikke kommer op. Den er jo ude, kan du se. Og i dag, der har vi altså Jeppe med, som jo... Fuck dig, man. Nu skal vi nok klare den. Nu tager vi den, ja. Nu skal jeg lige regne ud, hvor mange pommes skal vi have af Jeppe her, hvor vi står, vi skulle have 16 sharing fries. Så vi har 16 sharing fries. Der er lige omkring 10.000 fritter her. Der er 14.000 kalorier her. 14.000 kalorier? Og så er der dressing også. Det er derfor, at det Men boys, I kender reglerne. Jer derude kender reglerne. Hvis I synes noget, jeg griner, hop ned og subscribe. Smid et like. Og så lad os komme i gang, boys. Tobi, tror du, vi kan spise det hele? Det tror jeg faktisk. Hvad gjorde du der? Tror du det? Hvad var det, du spyttede? Jeg tror faktisk godt, vi kan spise det hele. Lad mig sige, at det her kan vi spise. Men jeg tror godt, vi kan spise det her. Nej. Der er også luft imellem, så det ser større ud. Nej, det er der ikke. End det er andet i maven. Men jeg tror ikke, vi kommer igennem det. Jeg tror heller ikke, vi kan. Hvad er jeg tror godt, vi kan. Uden hvis jeg er på frit marts, jeg kan være at spise en tredjedel det der selv. Godt. Ja, men så sætter vi en timer her, og lad os komme i gang med at spise. Skål, ej, hvor er det frøderen lige nu, det er. Og det er det bare ikke om 20 minutter. Hvor mange pomfritter har du spist nu? Jeg er oppe på 71. 1, 2, 3, 4. Altså, McDonald's har det mest frøde pomfritter. 100%. Ej, det er sådan set. Ja. Prøv at sige, den her, den er god. Den er sådan lidt, hænger lidt. Nej, den skal ikke være knas. Ej, Benji, må jeg ikke godt få en pomfrit? Værsgo, bror. Tak. Det er en måde at drikke, vi skal. Ja. Der er meget salt i. Ja, okay. Men det er klog opvæs. Det smager frødret. Ja, det er super lækkert faktisk. Det bliver lidt ensartet. Fed video, du laver her, Benji. Det må jeg sige. Jeg forkælder jo bare lidt med pommes, jo. Er det ikke Matt Stoney, der gør sådan her? Og så? Jo. Prøv at gøre det. Prøv at gøre det. Skal jeg lige have et ordentligt grip? Jeg spiser den. Et ordentligt grip. det er faktisk ikke dumt, tror jeg. Hvordan gør du? Og så bare køre. Nej, fuck, hvor er det. Overhovedet sikkert dressing. Brug med dressing. Er det salt over her? Ja, bryst. Nej, det er også dit. Får du saltet? Min dreng, jeg gør det bare herovre. Jamen, der er også pomfritter under. Ja, Jojo. Hvordan kan du køre dem uden dressing, tror jeg? Det falder ikke noget af. Hvad er det dressing nu? Prøv mig dressing. Det er på Henrik. Pomfritten er en undskyldning for at spise dressing. Ja. Ja. Det er en spis til ske. You're a smart motherfucker, that's right. Der er mange pommes, man. Ja. Ja, det bliver meget ens, ikke? Det er bare pomfrit. Hvad vil du bestille, Jeppe? Du var der ikke sidste gang, hvis du skulle lave en ordre på Mac'en. Jeg tager jo lidt spørgsmål nu. Sådan en fried chicken burgers, det er noget, vi prøver i hele verden. Ja, hvis man ikke kan lide Mac'en. Enten en chicken salsa med salsa, eller sådan en homestyle fried chicken burger. En chicken salsa uden salsa? Ja, det smager ikke. Det er bare en McChicken, men den er lige 10 kroner billigere. You f***ing genius. Hvad går jeg for de lange eller de korte? Ja, alt sammen. Jeg tager bare. Okay, jeg synes alligevel, vi har... Altså, vi kan snit nu det. Ja, vi det har bare flot dem ud. Hvis du sidder og trammer, så er det okay. Det er klart nu, ikke? Ja, nu bliver jeg selv så. Alle kan lide kartofler. Hvis du ikke kan lide kartofler, kan du lide chips eller pomfritter. Er du ikke enig mening? Ja. Koger jeg for sindssygt. Jeg synes, det er super god mening. Er der for kartoffelstik? Nej. Altså lige før vi skal tage blenderen, ikke? Bare lige fyre raften i 2 dl vand i et glas hver, tag det for næsen, og så kører vi ned. Hold nu kæft, mand. Du får så meget mærke i det her. Man lander tilbage derovre, mand. Hold nu, min bror! Ja, det tager mig. Jeg tror, jeg bejer det i 2 sekunder. I hvert fald, hvis man lige prøver at tjekke nogen ned i de der barer, ikke? Så er der stadig 10 tilbage. Røg, når du siger sådan nogle ting, ikke? Ja, hvad går der igennem? Freestyle, hvor er du ude? Eller kører man? Ja. Ja. Der er ikke tid, hvor du tyder sig. Nu er der sådan en her selv. Jeg tror kun, det er fordi, det ser uoverskueligt ud fra vores hoved. Altså, man skal bare æde sådan en lille bakke her, så gør man det. Han har fandt noget, jeg slår. Tænk på, hvordan det var til at starte med. Der var det jo sådan der, altså. Ja, ja. Nu kører vi lige gaflen. Kom. Nu er vi fladet dem ud, så ser det meget mindre ud. Vi er godt klart, boys. Kom nu. Kom nu, Oscar. Prøv at se ham derovre. Altså. Hvor gør du roligt, hvad? Ja, bror. Kom nu. Kom så, dreng. Slut spurten. Okay.
Der er én vej, og det er frem! Fuck, min gang går. I går aftes, der lavede vi mange fryspizzaer. Og vi var så sultne, så lige da de kom ud af ovnen, så var vi så idioter og tænkte... Vores ganer er bare så fucking smadret lige nu, så det gør ondt at spise så meget salt. Ja, det er ikke fint, at jeg bare lige... Nej, nu tager du lige en ordentlig en. Jeg er lige ved at skære dig, men så kom. Nej, det er så værre med at pille ved maden, sådan der. Ja. Jeg det er 5 på 4. Du har jo ramt kraften med på 4, og gør sådan her. Tag den der, tag den der. Hvor er det her, din tur? Jeg er lige sumpet, man. Ej, Elias. Benja. Mads mere end det der, ikke? Benja, hvor du hovedet være med i din video? Nu kæft, Mads. Ja, Mads, ja! Kommer også, ikke? Kommer. Ja, det er ikke langt fra. At lave de her videoer er så fantastisk i starten. Ja. Men når vi rammer slutningen, så er det så forfærdeligt. Jeg har bare sådan en kartoffeldrej i munden, jeg bare ikke kan slynge. Boys, det der, det kan vi godt. Jeg er klar om 3 minutter. Kom nu, drøjer! Du er en fucking bjørn! Sig du en bjørn! Jeg er en bjørn! Sig du en bjørn! Jeg er en bjørn! Kom nu! Altså, jeg kan slet ikke komme til at se på den her kæft. Nej, nej. Jeg har bare siddet og filmet med den 2 minutter nu. Altså, er det der salt, jeg har virkelig ondt i gamen. Tror du, du går og styrer? Så du ser det inden. Ja, vi skal man godt rydde lidt op imens, man sådan der. Så vi prøver at bide op i nogle små klumper, og så starter vi bare, så tager vi den første klump, og så den næste klump. Ja. Det dem, der er langsomst til at spise deres anden bunke, skal jeg spise en med dem. Nå, dreng, jeg tror, vi må se en ende på den her affære. Ej, det var bare fedt, at jeg klarer den. Det er meget tæt på, men det var måske for optimistisk med 10.000 fries. Ja. Du skulle bestille 9 sådan noget der. Var der 10? Vi klarer den ikke, boys. Nej. Desværre. Der er sikkert nogle 13-14-årige drenge derude, der selvfølgelig har spist 16 sharing fries med deres fædre. Min storebror, han har spist 16 alene. Hvis I synes, det var grineren at se, hvor tæt vi kunne komme på at spise 16 sharing fries, så smid et like på den her video. Hvis der er noget andet, I kunne tænke jer, at vi prøvede at spise fra McDonald's, så mange vi overhovedet kunne af, så skriv det lige ned i kommentarfeltet. Og ellers så skal du altså tjekke gutternes video ud her fra sommerhuset. De linker ned i beskrivelsen. Pissegode videoer. Men ellers tusind tak fordi I så med, og vi ses i næste video. Vi ses! Vi ses.